Inden både træning og konkurrence er det vigtigt, at du har indtaget passende med energi. Det er aldrig godt at træne på tom mave. Du skal indtage ca. 250-400 kalorier inden din energiudøvelse. Du bør undgå produkter med for mange fibre, da de er tunge i maven. I stedet anbefaler jeg et lyst brød med ost, syltetøj eller yoghurt, lidt mysli, eventuelt en energibar med et æble. Opvarmningen er altid vigtig. Din krop skal forberedes på træningen og konkurrencen, og den når hurtigt sin optimale ydeevne, hvis du varmer op. Hold opvarmningen let og gerne af 10-15 minutters varighed. Under konkurrence og træning, der varer mere end 1,5 time, skal du være opmærksom på kalorier og væskeindtag. Det kan anbefales at bruge geler, energidrik og bars før, under og lige efter træning. Blot du husker på, at disse produkter kun er et tilskud til en ellers varieret kost. Du bør ikke indtage dem, hvis ikke du er aktiv. Når du træner hårdt, skal din krop have ro til at genopbygge sig. Uanset dit mål, bør du altid have en uden hviledag. Træning uden hvil giver skader og sygdom. Så op med benene, du har fortjent det. Nutrition er specialister i sportsernæring. Deres produkter er designet af ernæringseksperter i samarbejde med atleter for atleter.